første måneder med verdens spiritistiske møder, og jeg her repræsenterer Danmark med tema at kende sig selv. Kend dig selv. Ja, hvad mener du? Vi ved, at vores følelser afspejler sig i vores krop. Vi søger efter midler, der helbreder kvaliteten af vores følelser, men vi søger efter løsning udefra. Jeg vil søge efter mediciner til at helbrede min sjæl. Se, uden selverkendelse er der ingen forandring i sjælen. Mediciner til det findes ikke altid på apoteket. Jeg har brug for at finde min sjæls ufuldkommenhed, og dette er et meget vanskeligt og ofte meget ubehageligt arbejde. Er det en drømmer, at du har taget fejl af at foragte stoltheden? Men hvad er endelig selverkendelse? Hvordan kan jeg lære mig selv at kende? Start med at have mødet og virkelig at vide, hvad der er inde i dig selv, som er forstyrrende og dermed ikke så godt. Det vil sige, finde de syge frø, der vokser og endeskabte rødder i dig. Jeg har en konflikt. Jeg bliver nødt til at håndtere denne konflikt, ansigt til ansigt. Så længe jeg indkapsler denne konflikt, vil den eksistere inde i mig, og jeg vil huske denne konflikt i forskellige hverdagssituationer. Den vil altid jagte mig, og det kan ske i hele mit liv. At ignorere dem eller lade dem gå hjælper ikke. Når jeg taler om nogen traumatiske, gør det ondt, og jeg græder. Kan du forestille dig at tale om det med et smil? Det sker, når du forstår dig selv, når du tilgiver sig selv. Og ydmygt accepterer din svaghed. Det er allerede i storhed. At kende dig selv, at forstå dig selv og prøve derfra så meget som muligt at blive et bedre menneske. Så alt det, der irriterer mig inden, kommer fra et sygt frø i mig. Så der er allerede noget, jeg kan behandle i min sjæl. For at jeg kan lære mig selv at kende og blive lykkelig, er jeg nødt til at forstå og acceptere, at jeg har et problem. Så sæt ikke kaffe på bordet, for jeg kan ikke lide kaffe, og jeg kender mig selv. Jeg ved, at jeg ikke kommer til at drikke dem alligevel. Det er ikke selverkendelse, der helbreder min sjæl. Så Maria irriterer mig dybt. Ja, her er et sygfrø i mig. Ikke Maria, men min irritation. Min irritation er mit skrigende frø. I spørgsmål er, hvorfor går Maria mig irriteret? Hvad minder Maria mig om? Maria minder mig om noget ved mig selv. Maria ser ud til at være elsket. Maria minder mig om en pige fra min barndom. En, som altid blev rost og forkælet af sine forældre. Det var jeg ikke forkælet og roste mine. Jeg misundte denne pige. Jeg led under det. Jeg lider stadigvæk. Jeg elsker heller ikke mig selv. Min selvkærlighed er syg, og jeg føler det. Jeg ved det. Men jeg indrømmer det ikke. Jeg accepterer det ikke. Min familie har jo ikke tid til at se og passe på mig ordentligt, som jeg skulle have været set og passet. Mine forældre var altid travle, da jeg var lille. Jeg kunne ikke forstå mig selv. Jeg opfattede ikke mig selv. Jeg isolerede mig selv. Jeg lavede fejl. Jeg gjorde ting, som jeg ikke burde. Jeg græd ofte. Jeg følte mig ofte foragtet, forladt og uelsket. Og det er denne smukke Maria der, som bringer alt det frem i mig, som gjorde ondt i min barndom, og som slår rod i mig. Når jeg arbejder med selverkendelse, arbejder jeg på min sjæl. Jeg vil nå det punkt, hvor jeg revurderer, hvad jeg har brug for at udvikle mig til det punkt, hvor jeg ser den smukke Maria, vi smiler og kan lide hende, værdsætter hende, indtil intet andet frustrerer mig der. Det var blot et eksempel. De syge frø kommer ikke altid fra barndom. En forkert holdning hos mig, en sur hund, kan forårsage væksten af et sygt frø. Noget, måske en scene fører til at vække nogen i min underbevidsthed. Så sæt dig ned i 15 minutter om dagen.
Spørg dine åndelige venner om at hjælpe dig med at forstå, hvor i dit liv dette frø begyndte. Hvornår mistede du dig selv? Tænk i løbet af disse 15 minutter kun på det emne. Hver gang du rammer pletter, har frøet allerede mistet mere end halvdelen af den styrke, den have, som forstyrrer dig. Resten er din indsats, din tro, din håb, dit ønske, dit arbejde om at være lykkelig. Vær ikke passiv og underdanig over for disse vanskeligheder, disse frø. Det er naturligt at fylde frugt. Det er sundt. At kende sig selv er en udfordring. At se sig selv er en udfordring. Jeg har brug for mod, og det vil komme til dig. Det modige er også bange. Hvad der ikke mangler hos dem er selvtillid. Så tro det, vær ikke passiv. I selverkendelse vil vi forstå, at for at komme ud og videre, skal vi stoppe med at anklage den anden og se præcis, hvor vores ansvar har ligget og ligger hen. Fordi det er typisk, at vi ikke ser vores fejl og ufuldkommenhed. Vi kommer ikke videre, så længe at vi giver vores næste skyld. Så når vi arbejder hårdt på at forstå selv og blive lykkelige, vi læser, vi leder efter alt. I dag har vi internettet til at hjælpe os med at finde alt. Bøger, mennesker, som vi har brug for. Vores ånder, vores venner af lys omgiver os og motiverer os mod vores forbedring. De kommer altid til os, når vi beslutter os for at vokse. De støtter os. De gør ikke vores arbejde, men de omgiver os med kærlighed og lys, så at vi bedre kan se vejen og komme videre. Lad os nu se på hele verden. På psykiatriske klinikker er der mennesker, der lider af angst, der mangler tålmodighed, mennesker med selvmordstanker, føleforstyrrelser, triste, ensomme mennesker osv. Lad os se nu omkring. Lad os se på hele verden, hvor mange mennesker bruger stoffer for at få 5 minutters indre lykke. 5 minutter for at glemme de syge frø, der har rodfæstet sig i kroppen på grund af sindet. Folk mangler rigtig mange, men rigtig mange, der tager stof for at føle sig glad i 5 minutter. Ja, det er vores verden. Selverkendelse ville forhindre det og give os lykke i meget længere tid end blot 5 minutter. Så vi er sjæl i reparation. Vi har flere områder, der trænger til at blive plejet. Lad os tage det et efter et. Lad os behandle det et af gangen. Det tager tid, men ved hver sig bliver det festet op i himlen. Så hvor kommer min smerte fra? Hvorfor føler jeg mig trist i denne situation eller den anden? Hvorfor reagerer jeg med angst, når jeg ser det? Hvorfor kommer jeg ud af kontrol på netop det område? Hvorfor kommer jeg så tæt på giftige mennesker? Disse spørgsmål må vi stille vores underbevidsthed. Der er alt, der i vores underbevidsthed er alt opbevaret. Alt, hvad vi har brug for. Hvis vi ikke i dette liv opdager en årsag her eller en anden der, efter så meget indsatser, efter så meget tænkning, reflektering, meditation, i spørgsmål, bøn, læsning, lad os måske så tænke, at i netop denne situation blev et sygt frø indsatser i et tidligere liv. Den kommer muligvis fra en anden reinkarnation. Så udover mine missioner her i dette liv, tager jeg missioner med mig om at komme igennem dette bestemt situation med tro, håb og ro, og behandle den skade på min sjæl så godt jeg kan. Så lad os tilgive os selv og tilgive den anden. Vi har i dette liv en forpligtelse til her og nu at være lykkelige. Så vi vil gerne blive lykkelige i mig selv. Jeg vil gerne blive lykkelig i mig selv, og i det jeg opnår en bedring, at jeg bliver i stand til at tage det videre og være et eksempel for andre.
Det er også på den måde, at jeg ændrer og påvirker hinanden til at gøre det samme. Så ved at lave om på mig selv, ved at udvikle mig selv, når jeg endelig arbejder med selverkendelse, når jeg beder Francis af Assisi bøn, fokuserer jeg og beder om at være et redskab for Guds fred, ved at blive et bedre menneske, og dermed hjælper nogen, der har brug for kærlighed. Selverkendelsesholdning er synonymt med selvkærlighed. Jeg kan søge selverkendelse i det mål, jeg laver, i planer, jeg laver. Jeg kan altid spørge mig selv, hvorfor jeg vælger det mål, og søger dybde svar, der vil hjælpe mig i mine valg. Vi må aldrig glemme, at vi er alle intelligente og i stand til så meget, og selverkendelse er det værdifulde middel, vi har, som ligger i vores egne hænder. Vi er alle velstillende mennesker. Vi kan det.